It's also boring here, Margot. If only I could find a real man. Og jeg siger et rødt flag smille på en blank og hvor frisk dag. Kan jeg høre det selv som fortælle om min verden, mit folk og min sag. Og jeg rejser mig trodsigt i vrimlen, mens det kogler af kraft i mit mod. Det flag, der nu smældende når himlen, er jo rødt som mit brusende blod. 007 her. I'll report in an hour. Sådan lød det trods alt ikke, men der var folk i Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, DSU, der havde lavet koblingen, efter de havde set, hvordan en ny Bond i 1987 var blevet præsenteret. Efter 12 år med Roger Moore blev Timothy Dalton valgt og lanceret som hele verdens ny 007. Filmen Spioner dør ved daggry, The Living Daylights, havde haft dansk premiere den 14. august 1987, og en lille måned senere skulle danskerne til folketingsvalg. DSU kastede anker i samme bondage. Who are you? Bond. James Bond. Anker vidste ikke, hvad han stillede op til. Jeg har ikke selv bedt om at være med på plakaten. DSU har lavet en sjov plakat. Det var smad og skægt, udtalte han til BT. Men det var der andre i Ankers bagland, der ikke synes. De kvindelige medlemmer af Folketinget havde det stramt. Selvom Anker ikke gik til kamp med en pistol, ja, så bejlede han med Socialdemokratiets lange røde rose til det, der kunne ligne en ung, blond dansk pige i natkjole. Også hun var løftet med fra Bond-plakaten, hvor hun forestillede cellisten Cara i filmens billede af Mariam Darbo, selvom bagdelen og benene på plakaten i virkeligheden tilhørte fotomodellen Kathy Stangl. Den tidligere formand for Ligestillingsrådet, Helle Dein, nægtede at kommentere på motivet, men Jytte Andersen udtalte, det er bestemt ikke sådan, vi socialdemokratiske kvinder forestiller os den nutidige og fremtidige kvinde. Ritt Bjerregaard var mere tilgivende. Herre Gud, det er jo blot en spøg, lød det fra undervisningsministeren. I hvert fald blev plakaten klæbet op, og så håbede Anker og bagland ellers på, at det syn ville få vælgerne til at smide Poul Schlüters visne firkløverregering ud af borgen. Der var bare stadig et problem, for ingen havde tænkt på at få licens til at føre Bond ind i den danske valgkamp. The name that means excitement is back. Bond. James Bond. På det danske filmselskab UIP røg man straks op i det røde felt. Her vidste man nok, hvordan Bond-seriens bagmand Albert Broccoli plejede at slå ned på folk, der kopierede hans copyrights. Jeg tror ikke, producenten Albert Broccoli er begejstret for, at hans film tages til indtægt for et politisk parti, udtalte UIP's danske PR-chef Anne-Grethe Wesselenburg til BT. Det er klart misbrug, og når vi taler om producenten af James Bond-film, så taler vi om en mand, der ikke regner i pebernødder, men i tal med mange nuller, lød det til samme avis fra filmselskabets danske direktør Poul Larsen. Advokat Rasmus Ræ, der var specialist i ophavsret, mente, at det var sandsynligt, at fogedretten ville forbyde plakaten, men han troede ikke, at der kunne blive tale om erstatning. At advokaten for Foreningen af Filmudlejere hed Schlüter, Johan Schlüter, var en journalistisk gave for overskrifterne, og midt i valgkampen fik Poul Schlüter skam også tid til at tale lidt om James Bond. Går det galt for Anker på valgdagen, ja, så må det være en trøst, at han har en fremtid i Hollywood, udtalte Schlüter ifølge Det Fri Aktuelt. Imens blev de 20.000 trykte plakater revet væk, og DSU's formand Jens Christiansen godtede sig over omtalen. Han mente, at den kun var blevet en sag for at score billig Bond-omtale i den europæiske presse. Enden på historien blev dog, at Anker Jørgensen tabte 2 mandater ved valget den 8. september 1987 og trak sig som formand. Poul Schlüter fortsatte som morgendagens statsminister, mens DSU måtte betale et symbolsk beløb på 20.000 kroner til filmselskabet
og love at destruere retsoplaget af plakater. Spioner dør ved daggry skød sig heller ikke helt ind. Den solgte godt nok over 540.000 billetter, men det var små 80.000 færre end Roger Moores sidste Bond-film havde præsteret i 1985. Hverken Anker eller Dalton var danskernes første valg i 1987. Agent Anker genopstod, da den tidligere statsminister drog sit sidste suk den 20. marts 2016. I forbindelse med hans død genoptrykte DSU nemlig plakaten, nu med en signatur fra den fordums formand. 30 år efter plakatskandalen skabte det ikke den helt store røre i den danske andedam, og Socialdemokraterne, de prøvede med en anden sang. Though I try, how can I carry on?